man gerne vil pynte på sin bokse med en ramme eller en kant af en eller anden art, så kan man også gøre det. Og måden man gør det på, det er ved at bruge en styling, der hedder en border. Og det kan jeg gøre, hvis jeg nu går ned her i min box 1 og siger, at jeg vil sætte en ramme rundt om min box 1. Så skriver jeg her border. Først skal jeg definere tykkelsen af min border. For at vi lige kan se den, så laver jeg den til 5 pixels. Laver jeg et mellemrum, og så skal jeg definere, hvad for en type det skal være. Om det skal være solid, prikket, stribet, hvad det nu skal være. Nu skriver jeg lige solid. Og så kan jeg definere, hvad farve jeg vil have den, hvis ikke den bare skal være sort, som den er nu. Så kan jeg lave den blå. Og den her, det kan man jo ændre på. Hvis man laver den rød, så må jeg ikke se den. Så kan man skrive pink, eller yellow, eller et eller andet, hvad for en farve man nu har lyst til at have. Man kan også ændre den til dotted, så der får den prikker, eller dashed, så bliver det streger. Og der kan I se mange flere muligheder, der er for at lave forskellige typer af borders inde på W3 Schools, hvis I vil se, hvad der ellers er. Jeg kan gøre det samme, hvis jeg for eksempel indsætter et billede her i min boks nummer 2. Der sætter vi lige et billede ind her, og skriver src, lige ned, anførselstegn, og så finder vi et eller andet billede. Vi tager en kat, og nu er det en lidt stor kat, så den skal vi lige have lavet lidt mindre. Vi skal lidt den der væk, så vi kan se noget. Og så må vi lave den til 150 pixels, den her lille kat. Vi skal ikke skrive noget efter, vi skriver bare 150. Nu har jeg en kat, og katten vil jeg gerne have stylet på. Det kan jeg gøre på to måder. Enten så kan jeg gå op og give katten en ID. Det gør jeg her. ID lige med kat. Det er en mulighed, så kan jeg style på den. Den anden mulighed, jeg har, er at gå direkte op i min styling heroppe. Og skal vi lige have den der væk. Så kan jeg sige, jamen, inde i min boks nummer 2 har jeg et billede liggende. Og den styling, jeg laver nu, skal kun gælde for billeder, der ligger inde i min boks nummer 2. Og her vil jeg så gerne have en border på min kat. Og den skal også være 5 pixels, så vi kan se. Og den skal være solid. Og vi kan lave rich. Så bliver den sådan lidt rolle, kan vi lave pink. Så bliver det sådan lidt 3D-agtig. Og nu fik jeg rammet på mit billede også. Som I kan se nu, så hopper mit billede ud af min box 2, og det gør den, fordi vi har besluttet, at box 2 kun må have en højde på 200 pixels. Så hvis jeg enten så skal jeg fjerne højden, sådan, så kom min kat ind i, eller så skal jeg definere en højde, hvor der er plads til kattebilledet. Nu har jeg fjernet højden, fordi så fylder boksen det, som indholdet fylder. Og nu fik jeg en ramme på min kat. Hvis jeg nu godt vil have min kat hen og stå i midten herinde, så kan jeg rykke den ind. Men det tager vi i næste